Hej, det er Daniel. Ja? Nå, er det nu? Nej! Okay, jamen jeg er klar, når den kører. Okay, ja. Jamen det er fedt. Ja, det siger jeg. Ja, smag på verden. Okay. Mine damer og herrer, velkommen til Smag på Verden, vores nye, fantastiske show. Det er et show, vi selv er oppe på, men der er ingen andre shows i verden, som er på den her måde, hvor man smager på mad fra andre lande. Og det vil sige, at jeg tager Globus. Og stopper den fuldstændig tilfældigt her. Fuldstændig tilfældigt rammer jeg. Jeg rammer fuldstændig tilfældigt Vietnam. Wow. Hvad er det for et land? Der har vi så aldrig været. Lad os se en gang, om jeg lige kan stave til Vietnam. Nu i dag skal vi til Vietnam. Viet. Som er kendt meget fra film og Vietnamkrigen. Men det skal vi snakke om i dag. Det er overstået kapitel. I dag er det Vietnam, og det er mad. Nå, men lad os kigge en gang, hvad Vietnam er for en størrelse. Det ligger i det sydkinesiske hav. Og de snakker vietnamesisk. Og hovedstaden hedder Phung Kho. Nej, det gør den ikke. Den hedder ikke Phung Kho. Nej. Det er godt, vi har Wikipedia. Så nu kan jeg se her, Vietnam udtales Vietnam. Så det kunne vi jo egentlig godt begynde at kalde det i stedet for Vietnam. Det er et land, der ligger i Sydøstasien ud mod det sydkinesiske hav. Grænselandene er Folkerepublikken Kina, Laos, Kambodja. Og Vietnams befolkningstal er på 95,5 millioner. Prøv at forestille dig 95 millioner mennesker i forhold til Danmark, hvor der måske er 6 millioner. Tænk over det. 95 millioner mennesker. Det var 5,5. Jeg er jo ikke så meget, alt det der med geografi, det er ikke så meget mig. Jeg har mere til noget med mad. Så lad os prøve at se, nu har vi alle de her mennesker, de skal have noget at spise. Det vietnamesiske køkken er kendt i hele verden. Og når du har smagt nationalretten, så vil du forstå, hvorfor. Vietnameserne forstår at bruge en kombination af friske råvarer og lækre oplevelser. Det putter de jo med den anden. Okay. Jamen jeg skal da helt klart have fat i nationalretten. PHO. Den skriver jeg her. Det her, det er befolkningen. De vil gerne alle sammen have det her. PHO. Så det er der 55 minutter at spise om dagen. Hvad er PHO? PHO er en vietnamesisk suppe med oksebryst, risnudler, forsløg, løg og koriander. Jeg kan godt lide det hele. Jeg ville jo rigtig gerne selv have været til Vietnam. Men det var der ikke lige budget til. Så jeg får Vietnam til at komme til mig og smager på Vietnam herinde i studiet. Så jeg har fundet en restaurant i Aarhus, der hedder Huy Long. Eller Huy Long. Det er en vietnamesisk restaurant. Der har jeg bestilt et specialitet, som er vietnamesisk nationalsuppe, oksebryst, risnudler, løg, forsløg, bum. Det har jeg også endnu bestilt inde på hjemmesiden. Og så mens vi venter, så har jeg lige nogle facts til jer om Vietnam. Fact nummer 1. Ifølge vietnameserne selv, så nedstammer de jo fra dragerne. Det siger de. Det er der nogle voksne, der har sagt det i Vietnam. Det tror jeg ikke, de gør. Jeg tror, de har set for meget Game of Thrones. Fact nummer 2. Vidste du godt, at Vietnam var faktisk det land i verden, der eksporterer mest peber? Nej, det tror jeg ikke, du vidste. Det skriver vi lige herovre. Så du kan huske det, så du lærer noget også, når du er på YouTube. Det står her, peber. Fact nummer 3. Vietnam er faktisk verdens anden største nation i forhold til at eksportere cashewnødder. Så der er en stor chance for, at hver gang du spiser en cashewnød, så er den fra Vietnam. Er det ikke dejligt at vide? Fordi så, hver gang du får en cashewnød, så smager du lidt på Vietnam. Okay, nu er maden kommet ind ad døren. Huy Long har leveret direkte ud til Hongles studie. Og jeg har fået en rød sæk. Og jeg bedømmer maden ud fra, hvordan ser det ud, hvordan smager det, og hvor autentisk er det. Jeg har jo ikke selv været i Vietnam, så jeg har jo umiddelbart ikke så meget, jeg kan holde op imod. Men jeg er ikke dum. Jeg har sgu meget godt styr på mad, og jeg tror godt, at jeg kan bedømme det her rigtig fint. Lad os kigge engang. Okay. Jeg synes, umiddelbart så tænker jeg ikke, at de røde poser er super fede. Men det er jo ikke noget med maden at gøre. Ej, hvor godt. Jeg har måske bestilt lidt for meget. Her er der noget. Det er noget, der, det hører til min suppe. Men hvordan fanden skal jeg vide, hvad der hører til hvad? Okay. Hvordan gjorde det nu? Det må være nogle små rejer. Ja, det gør det. Perfekt. Og det har min Phu Long. Den er sgu da mega flot. Ej, hvor godt. De der to. Og det her. Så nu skal jeg samle min Phu. Og det gør jeg så ved, at jeg hælder noget suppe herovre i. Det må være den her suppe, jo. Og så skal jeg have det her ned i.
Ej, hvor godt! Og der er masser af koriander, som jeg elsker. Jeg føler mig rigtig som en vietnameser. Og det dufter dejligt med det her koriander. Åh, oh, busser, tun tun tun. Mmm. Nå jo, det er det her. Det hører til os. Det smager fandme godt. Hvis du kigger engang. Det er det her, du får. Det er den nationale supperetten med oksekød. Den her rimelig godt anrettet, vil jeg sige. Der vil jeg allerede lige hurtigt klappe mig på skulderen. Og så give mig selv min anretning. Den får på en skala fra 1 til 10. 7. Jeg anretter til 7. Det er sgu meget godt klaret. Og så er der noget smag her. Den er ikke så voldsom i smag, som jeg havde troet. Jeg troede, det var mere spicy. Mere... Ja, en der gør et rap over nallerne. Men det kan selvfølgelig være, fordi jeg ikke har hældt alt det her ud over. Skal jeg prøve det? Ja, det var den. Det er jo sriracha sauce. Der får vi lige lidt på. Lille. Kom. Der var den. Nu er det mere spicy. Yes! Det er det, jeg elsker. Sådan. Mm. Det er også en meget charmerende ret, hvor man sidder og sover ud over det hele. Okay, smagen. Efter jeg har fået den her sovs på, på skala 5 til 10. Den er 8. Så spiser vi i Vietnam. Skovler ind. Ej, det er jeg glad for det her. Det smager faktisk godt. Jeg skal have mere derpå. Så, jeg kan godt lide få. Jeg synes, det smager mega godt. Fedt, mand. Og så de her poprejer. De smager bare, som de plejer. Frityr og lidt rejer. God få. Oksekødssuppe. Med nudler. Og en masse forskellige forårsløg. Og løgløg. Okay, det smager grill. Nice. Det her, det er... Altså, nationalretten er en kæmpe succes. Jeg elsker den. Nu har jeg hoppet over i en anden nudelret. Også med oksekød. Men den er mere grillet. Det her, det hedder bun bo sao. Det er stegt vietnamesisk oksekød og nudler. Og noget sursødsovs, som er fra Vietnam. Det her, det smager godt. Vietnam er en succes. Så kan jeg vist roligt booke min sommerferie til Vietnam næste år. Men nu skal vi til det. Så fy lang og vietnamesisk mad. Plus at, hvad ved vi? Vi ved nu om Vietnam. Der bor 95 millioner mennesker. De skal have noget at spise, og mange af dem spiser altså det her. Og jeg kan fandme godt forstå det. Det smager mega godt. Jeg er vild med pho, som er sådan en oksekødssuppe. Jeg er vild med nudelretten. Anretningen. Jeg har simpelthen haft kæmpe succes med at anrette min pho-suppe. Det er et 7-tal. Det er også lidt mig selv, der får 7-tallet. Smagen. Der er jo først kun i suppen og den her pho-ret. Men efter jeg har smagt den her, som er mere grillet og mere meget speciel, lækker smag, meget vietnamesisk smag, vil jeg skyde på. Der vil jeg faktisk godt lige gå ind og sige, hov, stop en gang Vietnam. Du driller mig, du giver mig en 9'er i smagsoplevelse. Nu kommer vi til det sidste og det vigtigste. Autenticitet. Ja, I ved, hvordan man slaver til det. Hvor autentisk er det her? Umiddelbart. Jeg sidder tæt på gulvet. Jeg føler mig lidt som om jeg er i Vietnam. Det er lidt varmt herinde på grund af lampen. Der står en og kigger på mig, mens jeg spiser. Sådan nogle ting kan jeg godt lide. Jeg tror, der er mange dufte herinde nu. Af nudler og rejer og sriracha sauce. Og jeg tror, Vietnam er ved at komme godt ind under huden på mig. Så jeg vil sige, rent autenticitetsmæssigt, der er det sgu en 7'er. Nej, det er det ikke. Det er det ikke, for der er ikke nogen, der har skældt mig ud, mens jeg spiser endnu. Så er det sgu en 6'er. Jeg ved jo, i Vietnam der er der mange, der står, og så skælder de ud, indtil du har spist op. Det gør de heldigvis ikke her. Så her er den. 7, 9 og 6. Det er de score, Vietnam får mig. Og jeg kan ikke sige, at jeg ikke skal have vietnamesisk mad igen, for det skal jeg. Og jeg tror, jeg har tænkt mig at spise det her op nu. Måske dele lidt ud af gaverne. Det kan være, der er nogen fra kontoret, der vil have lidt, når jeg er færdig. Ja, der er i hvert fald en. Jeg ved, der er en dreng, der hedder Ian, der arbejder her. Han er i hvert fald sulten efter et eller andet. Tak fordi I så med. Og skud ud til Vietnam. Fantastisk, dejligt land. Og jeg har forresten lige en ekstra lille ting. Jeg ved, der er mange af jer, der sidder og tænker på. Daniel. Rolig. Jeg siger det nu. Ty nong ja. Det betyder velbekomme på vietnamesisk.